havde du skal nu, Mads? Du skulle ride. Hvad hedder den hest, du plejer at ride på? Er det prins? Ja. Katrine. Hvad hedder den hest, du plejer at ride på? Hvad hedder den hest? Er det Bianca? Nej, det er ikke Bianca. Er det Vitus, du rider på? Hvad skal du nu, Rikke? Skal du ud og ride? Hvad for en hest skal du på? Hvem siger du skal ride sammen med? Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Find light in the beautiful sea. I chose to be happy. You and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. Fortalte du prins lige før, Katrine? Hvad sagde du til prins? Hvad sagde du til ham, prins? Ja, du snakker med ham. Er du glad for prins? Ja. I er sådan lidt gode venner. Ja. Hvor skal den hen nu, Katrine? Skal den slå op i stallen? Skal du trække den op i stallen? Ja. Shine bright like a diamond.